Jamen, jeg hedder Oliver, og jeg er 32 år, opvokset på Frederiksberg. De første 7-8 år alene med min mor, indtil at min lillesøster hun blev født. Og egentlig en meget almindelig opvækst, sådan Lindevangsområdet, så det var en god blandet landhandel af danske og udlændinge. Og jeg egentlig meget almindeligt gik på en almindelig folkeskole de første par år, og så blev jeg udredt for ADHD. Jeg kom på i specialklasse og røg på sådan nogle specialskoler og har levet et liv sådan, hvor jeg selvfølgelig har været sådan lidt udenfor, fordi jeg var anderledes på grund af min diagnose, men også meget velfungerende på andre områder. Og så i teenageårene, hvor man jo søger efter sin omgangskreds og sådan noget, så fandt jeg så sammen med de alternative. På det tidspunkt boede vi i Odense, så der var vi altid i det alternative miljø, så sad vi som regel efter skole i Kongens Have og drak nogle øller og hørte musik og sådan nogle ting, og spillede musik. Ja, det var sådan, hvad man nok nu om dagen ville kalde for autonome eller punkere. Ja, på det tidspunkt i Odense er det lidt noget andet end her i København. Der er det ikke lige så militant, kan man sige. Der er det mere bare sådan nogen, der ikke gider rigtig at følge med strømmen. Så flyttede vi tilbage til København, og så begyndte jeg at komme ind i ungdomshuset på Nørrebro, og der blev det så lidt mere militant og hadesfuldt og sådan, der meget sådan, egentlig når jeg kigger tilbage dengang, der var vi bare sure på systemet og samfundet og sådan noget, men når jeg kigger tilbage, så er det egentlig ret mørk tid egentlig, ikke? Det var hele tiden sådan alle andres skyld, ikke? Så var det nazierne, så var det regeringen, så var det politiet, så var det whatever. Så hele tiden sådan pege fingre af alle andre, og det var i hvert fald ikke os, der havde fejl i noget. Så sådan en rimelig negativ stemning all over. Også mange fede tider sådan med koncerter, og et fedt sammenhold var der jo også. Desværre bygget på noget forkert, men dog et sammenhold. Og et sted, hvor man sådan følte, at man havde sådan hjemme. Og, jamen, jeg tror, det begyndte der i Odense, der har jeg været en 13 eller sådan noget, jeg tror. Og så var jeg ud af det som 16-17-årig, jeg tror. Ja, det var også på det tidspunkt, at det der ungdomshus blev revet ned inde på Nørrebro, og der var gadekampe alle vejen og sådan noget der. Så begyndte jeg kort tid efter at tatovere, og så kom jeg ind i et andet dårligt miljø. Ja, så fordi jeg fik læreplads inde i en tattoo-shop, som var ejet af en rocker, eller faktisk af 3 rockere, som havde en butik sammen, hvor jeg fik læreplads, og det var i og for sig okay at arbejde derinde, men der var også, man kom hurtigt sådan ud på et tidspunkt, hvor man ikke anede, man var endt ude, fordi ens grænser, de flytter sig sådan gradvist, ikke? Så man opdager ikke, at man lige pludselig kommer rigtig langt ud, eller jeg opdagede ikke, at jeg lige pludselig kom rigtig langt ud af et tidsspor. Jeg har aldrig været sådan medvirkende til alt muligt sindssygt og sådan noget, men ens normal bliver bare noget andet, end hvad den er hos herre og fru Danmark, eller herre og fru Jensen. Jeg har aldrig haft en relation til Gud. Jeg har altid syntes, at det var noget latterligt til volapyk. Og egentlig synes, at tro, det var noget, kun svage mennesker havde brug for, som ikke kunne finde ud af at stå på deres egen ben, ikke? Ja, så jeg har altid haft faktisk en sådan afsky for det, og tænkte sådan, lige så snart folk de nævnte, at de troede på Gud, så gad jeg bare ikke snakke med dem. Det var simpelthen for latterligt. Vi er i det 21. århundrede. Det giver ikke nogen mening, har jeg altid tænkt. Så kommer jeg ind i den der tattoo shop der, og det er en hård tid, ikke? Altså det var, bandekrigen var på sit højeste på det tidspunkt, og det var meget tydeligt en shop, der var ejet af nogle prominente, der var del i den der bandekrig der og sådan noget. Så jeg blev truet med pistoler flere gange, fordi jeg troede, jeg var en medlem og sådan noget. Og sådan, nej, jeg er bare tatovør. Og fandt så heldigvis en smutvej ud derfra. Flyttede til Tyskland og fik alt bag mig sådan, og fokuserede mere på at udvikle mig sådan rent kunstnerisk i tattoo-branchen. Og der havde jeg endelig ro sådan, til at fokusere på det. Så det brugte jeg nogle år på i Tyskland. Jeg tror, jeg har boet der sammenlagt 5 år. Nogle forskellige steder i Tyskland, og kom tilbage til Danmark og fortsat med at arbejde som tatovør. Og
Så har jeg lavet sådan en ting ved siden af at tatovere, for ikke at brænde ud helt. Så har jeg lavet sådan en ting ved siden af. Bare for ikke at kede mig for meget, ikke? Jamen, jeg har været smed før for mange år siden, og sælger, og nu er jeg så smed igen. Og så havde jeg så en periode, hvor jeg arbejdede som barber her for, det var lige før corona, jeg startede som barber. Jamen, jeg arbejder inde i en barbershop inde på Vesterbro, og det var lige i begyndelsen af corona, hvor der så åbner en café længere nede af Vesterbrogade, hvor at vi køber frokost ned nogle gange. Og så begynder vi så at snakke med dem, der har den her café her. Og en af dem, han bliver så min kunde, som jeg klipper hår på, og så giver han frokost. Og han var super flink. Han var en rigtig, rigtig sød person, men jeg synes, at han var lidt åndssvær at høre på, fordi han snakkede hele tiden om Gud og sådan noget, ikke? Og ja, der var intet ondt overhovedet i ham, så jeg elskede at have ham i stolen og snakke med ham og sådan noget. Og jeg for på en eller anden åndssvær måde forgifter mig selv, for jeg havde sådan en halsbetændelse, der ikke ville gå væk. Og så havde jeg læst noget smart på internet, det skal man passe på med. Der havde jeg læst, at hvis man tager sådan en mega høj dosis af C-vitamin, så kan man få det der væk. Ikke? Så det prøvede jeg, og så fik jeg så forgiftet mig selv og kommer på hospitalet, og så har jeg så fået nyresvigt af det der C-vitamin. Så spørger sådan, har du prøvet at begå selvmord? Nej, jeg har slet ikke med C-vitamin. Og så skal de så, fordi jeg har haft nyresvigt, så kan man ikke rigtig komme af med sin væske og sin urin og sådan noget, så de skulle tage røntgenbilleder af mine lunger, for at tjekke, at jeg ikke druknede indenfra. Og jeg har så røget cigaretter, siden jeg var 9 år gammel, eller sådan noget, 9-10 år, der begyndte vi, ikke? Jeg stod i gården og ryge cigaretter med de store fra gården og sådan noget. Men jeg har røget sådan fast, siden jeg var, 11-12 år måske, ikke sådan i store mængder, men der begyndte det sådan rigtigt. Og har prøvet at stoppe med at ryge cigaretter i mange, mange gange, og aldrig lykkedes at stoppe mere end en måneds tid. Og så får jeg så taget de der røntgenbilleder af lungerne, og så kommer lægen, han kommer så ind på min stue, og så siger han, okay Oliver, du har ikke noget vand i lungerne, så det er meget godt, men jeg skal lige høre, ryger du? Og så siger jeg, ja, det gør jeg. Og så siger han, hvor meget ryger du? Jeg ryger en pakke cigaretter om dagen, og så en gang imellem ryger jeg en joint om aftenen for at falde i søvn, og jeg har sådan søvnproblemer. Jamen, hvad arbejder du så med asbest eller andre giftige kemikalier? Så siger jeg, nej, det gør jeg ikke. Hvad er det, du prøver at fortælle mig? Og så siger jeg, okay, jamen, du har altså arvæv på over det hele på dine lunger. Det ser vi normalt. Altså, vi har aldrig set noget lignende på nogen af din alder. Det ligner en 90-årig, der har røget eller arbejdet med kemikalier hele livet. Så hvis ikke du stopper med at ryge lige nu, så bliver du også ikke særlig gammel. Og sådan, okay. Ja, så siger jeg, så du skal stoppe med at ryge nu, så skal du gå til et tjek hos din egen læge på et tidspunkt efter det. Så jeg går derfra, og jeg er stadigvæk totalt ondt, fordi jeg havde totalt smerter i nyrerne efter det der nyresvægt og sted. Så jeg halter sådan væk fra hospitalet, og så tager jeg min smøger op, og så tænker jeg, så må jeg stoppe. Så smider jeg med skraldespanden, og så tager jeg hjem, og der går 3 dage, så ryger jeg igen. Ikke lige så meget, som jeg altid har gjort. Så ikke engang min egen dødsdom kunne få mig til at stoppe med det. Og jeg har altså på arbejde i barbershoppen igen, og jeg har min kristne kunde i stolen, og fortæller ham bare om det der forløb der på hospitalet. Og han siger så, det havde han fortalt før, men så fortæller han sig, at jeg var gammel stofmisbruger, indtil der var en, der bad for mig. Så jeg kan da lige prøve at bede for dig, og så kan vi se, om Gud han kan fjerne din afhængighed. Og så tænker jeg sådan, ja, det gør du bare, Mark, så skal jeg nok vise dig, at din Gud ikke eksisterer. Ikke? Og så lægger han hånden på mig, og bum, så kan jeg bare være helt fredfyldt inde i kroppen, og jeg gik ikke engang ud til den næste rygepause. Og så var jeg røgfri, som om jeg aldrig havde røget en cigaret før, så var jeg bare væk, fuldstændig afhængigheden, ikke? Som duk for solen. Og så sådan, det var alligevel mærkeligt, for jeg er ret stedig person, men jeg kunne stadigvæk tydeligt mærke, at der var sket noget, så jeg tænkte, det var alligevel underligt. Jeg må prøve at komme ned i den der menighed, de havde. De havde så den der café om lørdagen, var den lukket, der havde de så sådan en husmenighed dernede. Ja, så jeg tager ned til den der menighed og er med dernede.
Og min mor, hun kendte udmærket godt min holdning til Gud og sådan noget, ikke? Og jeg kommer så hjem. Jeg var så nede i den der husmenighed og kommer hjem til min mor på besøg. Og jeg siger sådan til hende, hvad der er sket. Sådan, jeg tror faktisk, at jeg tror på Gud. Og så kigger hun på mig, som om jeg er åndssvag. Fordi hun ved godt, hvad jeg plejer at sige om sådan noget. Og så, jeg vil med dernede og sådan noget. Og så kom vi derned, og min søster var der også, og vi sad dernede i timevis og snakkede med de der folk, som bare var totalt åbne og klar på at svare på alle spørgsmål om, hvorfor er der ondskab i verden, hvis Gud findes? Hvad med satan? Hvad med helvede? Himlen? Alt, du ved, ikke? Så alle de der spørgsmål blev besvaret, og jeg kan ikke huske, hvordan helt præcis det hænger sammen med rækkefølgen og sådan noget. Men der kommer en ind hen til min mor, som aldrig har mødt hende før, og jeg har aldrig fortalt noget til nogen om hende, og spørger sådan, har du ondt i din ankel? Og så kigger min mor sådan forbløffet, sådan, ja. Jamen, det synes jeg lige Helligånden fortalte mig. Må jeg ikke prøve at bede for den? Så, jo, det må du gerne. Og så begyndte han at bede for hendes ankel. Og så, uden at han får noget at vide, så flytter han hånden op til hendes knæ, og så bærer han også for hendes knæ, at det ikke skal gøre ondt. Og så flytter han hånden op til hendes mave, og så siger jeg beder også for, at du kan spise ting, uden at blive oppustet. Og det har sådan været 3 ting, min mor har døjet med, ikke? Og han havde ingen mulighed for at vide det, så det var sådan også i en ikke-troende, som jeg jo stadigvæk vil betegne mig sådan halvt om halvt på det tidspunkt, er det totalt mindblowing. Hvordan kan han få det der at vide af nogen eller noget? Så det var sådan også med til, den oplevelse var meget sådan wow på det tidspunkt. Var med til, at der blev bedt for en, der havde ulige længde ben, og de så vokser ud lige foran øjnene på mig. Det er ting, som jeg synes, det var en dårlig film, hvis jeg havde set det ske i en film, ikke? Men så sker det lige foran øjnene på mig, og det tænker det skal jeg tage op. Det sætter jeg på en prøve. Weekenden efter, eller sådan noget, kort tid efter i hvert fald, så tager jeg i byen med nogle gamle venner. Jeg har altid drukket og sådan noget før i tiden, men det gjorde jeg så ikke der. Så beslutter jeg for, okay, jeg holder mig bare. Jeg drikker 1 drink, og så venter jeg til alle er blevet mega fulde, fordi så prøver jeg det her af, og hvis det så ikke virker, så er de lige ved at glemme det i morgen, så er det ikke så pinligt. Så jeg venter på, at alle er blevet fulde, og så går jeg udenfor, der står en og ryger derude, så går jeg også og siger sådan, må jeg lige prøve at spørge dig om noget mærkeligt? Så siger han, ja, det må du da gerne. Så siger jeg, tror du på Gud? Så tror jeg på Gud? Ja, det ved jeg ikke helt. Det ved jeg ikke. Så siger han, det ved jeg nemlig heller ikke, men må jeg lige prøve noget vildt, jeg har set? Fordi jeg ved, der er mange, der har lidt ujævne ben og sådan noget, ikke? Og så siger prøv lige at sætte dig på trappesten her, og så stræk benene ud. Sæt dig helt lige op ad muren og sådan, og stræk benene ud. Og så var der rent faktisk lige 1,5 centimeters forskel, ikke? Og så prøvede jeg bare sådan efter bedste formåen sådan at gentage den der bøn, jeg havde set blive bedt, og bum, så ryger benet også ud lige foran øjnene på mig igen. Og han så sådan, du trækker mit ben, du trækker mit ben. Og så siger jeg rører ikke dit ben, jeg holder bare nedenunder. Og så var han så, hvad? Lad os lige finde en til, og så løb han med mig rundt og prøvede at finde en til, og så fandt vi en til, der også havde lidt ujævn, og så gjorde vi det igen, og bum, så røg benet også ud, ikke? Og så, okay, fair nok, jeg tror, og så gik der 3 dage, så blev jeg døbt. Det var det, der skulle til. Jeg har aldrig troet på Gud, hvis ikke jeg havde set bogstaveligt talt et mirakel ske foran øjnene på mig. Du kunne have fortalt mig 1 million historier, som jeg lige har fortalt dig, jeg ville aldrig have troet på det. Så der skulle noget overnaturligt til. Førstehåndsoplevelse. Ellers var jeg aldrig kommet til tro. Nu har jeg både mærket en afhængighed, jeg har haft i 20 år, forsvinde som dug for solen. Jeg har set ben blive groet ud af ingenting. Jeg har set en, som der fik ting at vide fra en anden verden. Ja. Så jeg var overbevist og blev døbt kort tid efter. Dagen efter jeg blev døbt, blev min mor døbt og min lille søster. Jeg tror, eller jeg kan ikke huske helt præcis, men inden for en uge blev vi alle 3 døbt. Min lillebror, han er ikke med på vognen. Han synes stadig, vi er åndssvage. Hvordan har det ændret eller påvirket dit liv siden da? Det har påvirket mit liv på alle ledere og kanter. Selvfølgelig er jeg stadigvæk Oliver, men jeg er en helt anden person, eller en helt anden version af mig. Jeg er den rigtige version af mig selv nu, ikke, som ikke er bygget op af at skulle have en vis status, eller en vis attitude, eller en vis whatever over for mennesker. Fordi det betyder ikke noget længere. Jeg tilgiver folk. Jeg har ikke båret nag over af nogen siden
Alt, hvad jeg har gået og båret på lige nu, det er væk. Jeg læste faktisk kort tid efter at komme til tro, så læste jeg om et får, som var stukket af for en rigtig historie om et får, der var stukket af for en fårehyrde i, jeg tror det var i Skotland, eller New Zealand, eller et eller andet. Og så var det der får havde været væk i flere år, og normalt så, når de bliver klippet, så jeg kan ikke huske, om det er 2 kilo uld eller sådan noget, det har, ikke? Men det der får havde været væk i flere år, og så finder han det igen, og så tager det ind, og det der uld, det er bare vokset kæmpestort, ikke? Jeg kan ikke huske, om det var sådan noget 20 kilo uld eller sådan noget, det gik og slæbte på det der får. Så det klipper han af, og det er sådan en meget god metafor på det der med, at jeg har gået og båret på alle de her ting, men da jeg kom tilbage til min hyrde, så kunne jeg lige pludselig slippe hele det her læs, jeg har gået og slæbt på hele mit liv, ikke? Det har givet mig en anden ildhu, eller hvad man skal sige, for kun at ville gode ting, ikke? Jeg har ikke nogen hævnlyst, jeg har ikke nogen, self-righteousness, selvretfærdighed, sådan. Alle de der ting, det er ligegyldigt. Det betyder ikke noget. Og sker der dårlige ting, jamen, så er det nemmere at forholde sig til, at okay, det var ikke meningen, at jeg skulle det her. Gud, han har en anden plan for mig, end hvad jeg selv har. Han kan se tingene fra en anden dimension, end hvad jeg kan. Så uanset om det alt i mig river og brænder for at gøre det her, men hvis ikke det kommer til, han ved bedre. Så på den måde har det givet mig et helt andet fokus og forståelse og overbærenhed, både over for andre og for mig selv og for omstændigheder og sådan nogle ting. Jeg har været et meget hadfuldt menneske, inden jeg kom til tro, og det kommer til udtryk altid ud af. Det har altid været pikket ud af, ikke? At det er alle andres skyld, og så er det samfundet, så er det fascister, så er det ditten, så er det datten og sådan nogle ting. Og har altid følt, at jeg ikke var en del af samfundet eller af pøblen, eller hvad man skal sige. Så jeg får tatoveret Lost Soul under øjnene, fordi at jeg har følt mig lidt som sådan en stray dog, der ikke rigtig kan finde et hjem nogen steder, eller finde et tilhørssted nogen steder. Samtidig får jeg skrevet misantrop hen over øjet, som betyder foragt for menneskeheden, eller i hvert fald troen på, at menneskeheden som helhed ikke kan udvikle sig, fordi vi er selvdestruktive og sådan nogle ting, ikke? Og en tåre, der symboliserer den struggle, der er ved at føle sig lost og ikke gider at være en del af et selvdestruktiv menneskehed og sådan nogle ting der. Det sjove er faktisk på et tidspunkt for mange år siden, da jeg boede i Tyskland og var på vej hjem til Danmark på motorcykel, så skulle jeg have en pause inde på en resteplads og lige en burger på Burger King, og så sidder jeg der i min egen verden, bare sådan kold og træt og bare gerne snart nå frem og spiser et burger, og så kommer der en tysker over til mig, og så siger han, hey, du er ikke lost. Gud, han er altid hos dig. Og så jeg tænkte bare, jeg skred med dig, tænkte jeg bare, ikke? Men så senere hen, nu kan jeg selv sætte mig ind i, hvordan han har haft det. Jeg har set sådan en fortabt menneske sidde der, en der tilsyneladende er helt fortabt, ikke? Og den der længsel, han har haft for at dele den kærlighed, man føler med Gud. Dele det med en anden, eller få en anden til at opdage, hvad for en kærlighed, der ligger bagved, ikke? Og hvem ved, det kan være, at han har været med til at bede for, at jeg en dag skulle komme til tro, ikke? Og det er derfor, jeg sidder her i dag. Og det er sådan meget øjenåbne senere hen, synes jeg. Ja. Tattoo-miljøet som fras, det er sådan... Det kan godt være lidt tricky nogle gange. Det er jo sådan et specielt miljø, kan man sige, ikke? Jeg har heldigvis velsignet med nogle rigtig, rigtig skønne kollegaer, og min chef er en af mine allerældste venner, som har kendt mig i alle de faser, jeg har været i næsten, ikke? Han har intet andet end respekt og glæde for, hvor jeg er i dag og sådan noget. Så selvom han ikke selv tror på noget, og han er sådan den almene, lidt sådan blasfemiske jargon, der jo er sådan i samfundet, har han. Men selvom han sådan er sådan en helt almindelig, typisk dansk borger, som laver lidt sjov med både på en blasfemisk måde, ikke på en hånende måde, men der er bare sådan en anden jargon, hvad det angår, så har han ikke andet end respekt og glæde på mine vegne omkring det og sådan noget. Så det er super rart. Men selvfølgelig kan det være lidt en prøvelse nogle gange, også for mig selv, fordi det er meget nemt at blive reddet af sporet. Sådan,
nu bandede jeg lige, du ved, eller nu tænkte jeg lige sådan, eller blev irriteret, eller whatever. Du ved, det er meget nemt, når man er i et miljø, der er så præget af en helt anden verden. Men jeg tror også, det er en meget god øvelse egentlig at lære at navigere rundt i. Jamen, jeg kan godt finde på at bruge mit arbejde til at sådan fortælle om Gud og sådan noget, fordi at så kommer en ind og skal have lavet en tatovering, som der tager 3 timer, så er han låst. Så er han låst i min stol i 3 timer, ikke? Så kan han få lov at spørge, hvad betyder det der på væggen, og så kan jeg få en god snak i gang med ham der. Ja. Men det bliver faktisk taget vældig godt imod, synes jeg, som oftest. Det er meget sjældent, jeg tror faktisk aldrig, jeg har haft nogen negativ oplevelse omkring det. Og der hænger kors og alt muligt på min vægge, der hvor jeg sidder i butikken og sådan noget. Men i de forskellige kirkemiljøer, der hvor jeg startede med at komme, der var vi desværre sådan lidt uenige med, hvordan tingene foregik. Vi var helt nye i tro på det tidspunkt, mig og min søster og min mor. Men vi følte os ikke tilpas der. Så vi droppede det hurtigt, og så har min mor faktisk for mange år siden, da jeg var 6 år gammel eller sådan noget, haft mig med inde i kirken i Kulturcentret i Pinsekirken. Der havde Hans Berntsen sådan en bønneaften med helbredelse og sådan noget. Og der var vi inde, da jeg var helt lille. Og det er meget sjovt, for jeg kan faktisk stadigvæk så meget tydeligt huske den der dag der, men har aldrig tænkt over det i løbet af mit liv. Men så var hun sådan, lad os prøve at tage derind og se, om der stadig er en kirke der. Og det var der så, og så har vi faktisk været der siden. Jeg har så besøgt alle mulige andre kirker ofte, og det nyder jeg stadigvæk. Men jeg er egentlig nået lidt til et sted, hvor jeg faktisk bedre kan lide sådan de lidt mere intime husmenigheder, eller bare sådan 3 personer på. Jeg har for eksempel en fast gruppe lige nu. Det er blandt andet min mor og en af vores venner fra England, faktisk, som vi lærte at kende der i den første menighed, vi kom i. Som virkelig har hjulpet os meget på vores vandring og sådan noget. Og vi holder sådan nogle Skype, eller hvad det hedder, ikke Skype, men sådan noget videosamtale, som er rigtig gavnligt og bidrager rigtig meget til udvikling og sådan noget. Min relation til Gud betyder alt for mig nu. Det er faktisk det eneste, som sådan rigtig altid er vigtigt, eller hvad man skal sige, ikke? Det er jo sådan lidt underligt, fordi at selvfølgelig lever man sit liv, og jeg bruger mere tid på mit arbejde, end jeg gør på at sidde og læse Bibelen eller bede til Gud og sådan nogle ting der. Men der er ikke noget, jeg ikke hellere vil undvære end Gud. Fordi at basically så kan det være fuldstændig ligegyldigt, hvad jeg skal gå igennem her på jorden, fordi det, der er vigtigt, det er min tid efter mit liv her på jorden, ikke? Fordi det er evigheden og væsentligt længere end de måske 50 år mere, jeg har tilbage her, hvis jeg er heldig. Altså, jeg havde jo personligt aldrig selv troet på noget, uanset hvor meget der var en, der fortalte noget til mig. Så sådan klichéen er, hvis jeg kan, så kan du også, ikke? Fordi at jeg har nok været den allermindst troende, jeg kendte i min omgangskreds. Og alligevel så er jeg kommet til tro. Og giv det en måned, prøv det en måned, og jeg har meget svært ved at forestille sig, at man kan give det, hvis man giver det et ærligt forsøg, at man ikke kommer til at kunne mærke noget, og det er livsforandrende. Og hvordan giver man det forsøg? Jamen, det er et godt spørgsmål. Hvordan giver man det forsøg? Men prøv at bede til Gud, og prøv at tage ned i en kirke, prøv at snakke med nogle andre kristne, og sådan nogle ting. Jeg vil i hvert fald ønske for alle, nu har jeg selv mærket det på egen krop, hvordan man kan gå fra at være så negativ og kold og fyldt af vrede og had og sådan nogle ting, til at blive sådan, som jeg har det i dag. Og det er ikke så, altså, når jeg kigger mig i spejlet, så føler jeg mig næsten ikke hjemme, fordi jeg er fyldt med tatoveringer, jeg har fået lavet igennem et liv i en helt anden sindstilstand, end jeg har i dag, ikke? Så det er ret tankevækkende, synes jeg, hvor stor en forskel det kan gøre. Hvordan har han åbenbaret sig for mig? Det gør han hele tiden. Mavefornemmelse, sådan billeder i en drøm kan jeg have et billede. For eksempel, jeg var på et tidspunkt, jeg bor i Sverige nu, og jeg har jo gerne ville bo i Sverige i mange år, men der har på en eller anden måde altid været et eller andet, der kom i vejen for det. Indtil jeg besluttede mig for,
nu kommer det til at koste, hvad det gør, og så gik jeg jeg tog over til Malmø, og så fandt jeg et hotel, hvor jeg kunne booke et værelse, eller hvor jeg kunne sådan, lave et long stay. Så jeg betalte det hvide øjnene for at få lov til at leje sådan et værelse i en hel måned ad gangen, og de gav mig så lov til at registrere min adresse derovre. Og det gjorde jeg, og det hele var sådan kaotisk, og sådan, jeg var lidt sådan, er det totalt dumt, det jeg har gang i, men jeg ville bare gerne flytte til Sverige. Og så der var jeg så i en bibelgruppe, og så kunne jeg ikke få signal på det der værelse, jeg boede på. Det var 2 etager, og så var jeg nedenunder. Jeg kunne ikke få ordentligt signal på min computer, så jeg tog den med ovenpå. Og så sidder jeg der, og der sidder jeg normalt aldrig, men der sad jeg for at kunne være med i den der bibelgruppe og få ordentligt signal. Og så kigger jeg bare sådan tilfældigt ud til siden, og så er der et vindue her, som jeg aldrig har kigget ud af før, fordi jeg aldrig har siddet her før. Ikke? Og så er der bare et billede, jeg har haft i en drøm for mange, mange år siden. Det var sådan, what? Sådan, så på den måde, og helt ned i det små, sådan... jeg ved ikke engang, hvordan jeg skal komme med et eksempel, men sådan helt ned i de små ting, har jeg en... føles det her rigtigt eller forkert? Fordi det er meget nemt lige pludselig at føle, om Gud er med i det, fordi nogle gange så ved man, den er måske ikke helt god, men man kan nemt komme til at overtale sig, men det er okay, fordi, og bla bla bla, og den er bare væk, du ved ikke, eller den er i hvert fald meget nem at fejre banen nu, fordi at der er noget i hjertet, som der snakker lige pludselig. Ja, jeg fik så en ven. Under lockdown, der flyttede jeg op til Nordsverige, for jeg tænkte, jeg skulle lige ud og opleve naturen lidt og sådan noget. Og der var jo ikke lockdown i Sverige, så jeg tænkte, jeg tager derop, og så prøver jeg at nyde livet lidt der, imens det er rigtig deprimerende at være i Danmark. Og det var så der, hvor det lidt gav en fordel at se ud, som jeg gør, på trods af, at jeg ikke føler mig hjemme med mine tatoveringer længere. Så mødte jeg så en kammerat deroppe i Nordsverige, midt ude i ingenting, som også havde tatoveringer i ansigtet og har levet et rigtig hårdt liv og sådan noget. Og så begynder jeg jo bare at snakke, fordi han kan ikke forstå, hvorfor jeg sådan ikke er ligesom folk, der ser ud, som jeg gør normalt er. Og så begynder jeg at snakke om min tro og sådan nogle ting, der han glor på mig, som om jeg er åndssvag, fordi det har han aldrig oplevet nogen, der ser sådan her ud og snakker om Gud og om Jesus, og hvad er det for noget. Men så alligevel, så får det ham så til at lytte en ekstra gang, fordi at det er så usædvanligt, at en, som ligner ham, er troende og sådan noget. Og han kalder sig faktisk kristen i dag nu, og har fået det meget bedre også med det hele. Han er ikke sådan så... Hvad skal man sige? Jeg tror ikke, han er sådan klar på at give afkald på ting, som man giver afkald på, hvis man lever sådan helt og holdent kristent. Men han tror på Jesus og Gud og på det, der står i Bibelen og sådan noget. Så det er meget prisværdigt. Ja, hvem er Jesus for mig? Han er alt. Han er min brudgom. Håber jeg. Det er i hvert fald det er det, jeg stræber efter. Ikke? Jeg prøver, og specielt lige for tiden, der har jeg taget sådan et meget langt skridt hen imod korset, eller hvad man skal sige, for lige at bibeholde kliché-klangen her. Men jeg prøver virkelig at tage ham med i alt, og jeg prøver at være meget opmærksom på, kommer jeg lige til at kigge 2 gange på hende, der gik forbi der, eller kommer jeg lige til at bande, da jeg sagde det der, eller hvad skete der, og sådan prøver så meget at stramme min vej ind, ikke? Og fordi at vi får at vide, at vejen til hans kongerige, den er snæver og svær at følge, ikke? Og den har jeg i sinde at følge helt og holdent. Så han er mit alt.